Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har mange sundhedspolitikere, såvel som medarbejdere i sundhedsvæsenet, der gerne ser, at 2% produktivitetskravet til landets hospitaler bliver fjernet. Ja, også vores parti er naturligvis enige heri. Jeg kan da også høre, at der er rigtig mange partier på Christiansborg, der er meget optaget af at sætte noget andet i stedet for. Jeg frygter et nyt, bureaukratisk og finurligt finansieringssystem, udtænkt i Finansministeriet. Et system, der kan skabe ny usikkerhed om vores budgetter, og dermed utryghed for vores medarbejdere, om de er købt eller om de er solgt. Der er behov for noget andet. Der er behov for tillid og tryghed for medarbejderne, og for der klare mål for sundhedsvæsenet. For eksempel, om kræftpatienterne får deres behandling rettidigt. Der er brug for først og fremmest en realvækst, der viser, at vi vil prioritere sundhedsvæsenet. Og så er der brug for klare mål for, hvad det er, sundhedsvæsenet skal. I regionerne er vi fuld gang med at sætte mål. Og i stedet for ørkesløs øgning af aktiviteten for aktivitetens egen skyld. I min egen region her i Nordjylland har vi netop besluttet at sætte hospitalerne fri. Og altså fritage dem fra kravet om at løbe 2% hurtigere til næste år. Vi har i stedet for sat to nye ambitiøse mål op. At nedbringe antallet af ambulante besøg med 10%, og den tredjedel af de besøg i 2020 skal være digitale. Det matcher sundhedsvæsenets behov for klare mål, tillid og frihed til personalet og mindre bureaukrati. Tak for ordet.